Hvad er det egentlig, I laver med det her? Vi laver en bænk med 2 store plantebede i hver ende. Og bænken er sådan set, fordi der mangler et sted at sidde ned her i parken. Ideen til det her projekt opstod, fordi at, jeg sad på kontor med en, der hed Mette. Hun har fået en idé til, at der skulle bygges noget med børnene i parken fra skolen, som er Peter Lykke-skolen, som ligger lige ved siden af parken. Hvorfor har du valgt at deltage i det her projekt? Fordi jeg tænkte, det kunne være sjovt at deltage i projektet, at arbejde sammen med David for eksempel. Jeg havde aldrig mødt ham før, men han lød som en sød fyr at arbejde sammen med. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er meget sjovt at arbejde her, fordi at, vi har et godt samarbejde. Altså, vi har et godt venskab og sådan noget. Og det er helt så meget sjovt at arbejde her. Ja. Vil du gøre det igen, hvis du fik mulighed? Ja, det vil jeg gerne. Hvad er grundlaget for projektet? Ja, grundlaget er jo at prøve at skabe noget ejerskabsfølelse hos børnene. Og for det andet er det et andet grundlag, at der er nogle drenge, der har lidt krudt i røven, som får lov at gå og hygge sig med mig og bygge og lære lidt om håndværk. Hvad har du lært ved dette projekt? Jeg har lært mange ting. Jeg har lært meget om skifte i murning, altså marmurarbejde at gøre. Jo, vil du arbejde med sådan noget her senere hen i livet? Jeg har overvejelser om det, ja. Om at arbejde som murer, måske.